Hej alle sammen. I dag skal jeg lave en video om et hårstyle, hvor jeg så laver det sådan på den ene side. De ting du skal bruge, det er bare en børste. Du skal bruge en elastik, og du skal bruge nogle hårnåle. Jeg vil sige, at hvis jeg ikke bruger sorte hårnåle, så bruger jeg nogle brune nogle. For jeg synes, de er lyserøde og sådan noget, det går bare ikke så pænt til mit hår. Og det første du gør, det er bare at tage din børste frem og bare lige redde dit hår igennem. Og så deler du den sådan op, så alt det hår du har her, det tager du så op på den anden side. Og undskyld, hvis jeg kigger herhen, det er fordi jeg har et spejl herhen, så ja. Og så tager du det her hår du har her, noget af det her hår du har her, og sådan lidt mere, sådan her, og noget af det her hår du har her. Og så krydser du så den her måde. Sådan her. Og så strammer du. Så tager du både noget hår mere bagfra, og får noget hår mere foran, og krydser igen. Og så tager du det og strammer. Og så tager du noget mere hår bagfra og foran, og krydser om og igen. Det er den her hårstrømsmule. Og så hernede tager du kun en gang mere. Så over, hiver her. Og så tager du de her hår her, og laver en flætning. Så tager du din elastik, og lige sætter bare lige ind her. Og det er rigtig nemt hårstyle, fordi at der kræves ikke så meget til det, og ja, den er rigtig nem. Og hernede, hvor er det bare sådan her, hvor du bare så kører den sådan helt ned, eller kun lige hertil, og så binder du den fast. 4 gange. Og så trækker du den sådan en lille smule ud, sådan her. Og så får du faktisk det her look, og så kan du lige have en hårnål her, hvor det sådan stritter op. Og en hårnål. Og så får du faktisk det her look. Det er et meget nemt look. Ja, det var det. Jeg håber, jeg har nydt denne video og har lært denne frisyr. Vi ses, og hej hej.